Jeg vil vise italiensk opslag, og først så kan jeg lige prøve at vise forskellen på det i det færdige arbejde. Her der har jeg slået op almindeligt, hvor du kan se opslagskanten, den ligger heroppe. Og med italiensk opslag, det har jeg lavet her på min fuldstændig fantastiske ballonsweater fra Petit Nit, hvor du kan se, at ribben går hele vejen op til kanten, med rundt, og laver også en rigtig flot runding her, og er mega elastisk. Så det vil jeg prøve at vise, hvordan man gør. Jeg tager min strikkepind, og det garn, jeg skal strikke med. Og så skal jeg have en ende på garnet, ligesom hvis jeg skulle slå op almindeligt. Og jeg har min ende ind mod mig selv. Så tager jeg min pind under garnet. Og så har jeg sådan en lykke her, som jeg lige kan holde på. Og så har jeg garnet her, ligesom hvis jeg slår op almindeligt. Og nu skal jeg slå op i rib, i ret og vrang. Så jeg starter med at slå en ret op, som jeg gør ved at tage strikkepinden hen mod mig selv, under garnet, op i midten, og griber garnet bagom. Sådan der. Så kan du faktisk se, at jeg har en retmaske, eller noget, der ligner en retmaske på pinden her, sammen med min lykke. Så skal jeg lave en vrang. Så tager jeg min strikkepind bagom garnet, under begge to, og griber mit garn der. Så har jeg noget, der ligner en vrangmaske. Så ret, pinden hen mod mig selv, under, op i midten, og griber sådan der. Vrang, pinden væk fra mig selv, under begge to, griber der, og under sådan der. Ret, hen mod mig selv, under, op i midten, griber der, vrang, væk fra mig selv, under begge to, og griber den der. Ret, hen mod mig selv, op i midten, griber den der, vrang, væk fra mig selv, under begge to, og sådan der. Og når jeg skal tælle, hvor mange masker jeg har lavet, skal jeg lige holde fast her, så den lykke der, jeg har her, den tæller ikke med. Så jeg har lavet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og jeg har min første retmaske der ved siden af min lykke. Så ret, hen mod mig selv, under, op i midten, griber bagom der, vrang, væk fra mig selv, under begge to, sådan der. Og det kan godt se lidt svært ud, men man fanger hurtigt rytmen. Ikke sagt, at man fanger den første gang, man slår op til den her, vil jeg tro, men man skal nok få den her rytme ind i kroppen. Pinden hen mod mig, op i midten, ret, vrang, ret, vrang, ret, vrang, ret. Og nu vil jeg gerne afslutte med en vrangmaske, men hvis jeg afslutter, som jeg slår op, så vil det løbe. Så jeg holder lige fast her, tager min garnende og laver et lykkeopslag som min sidste vrangmaske. Og i stedet om at jeg skal strikke rundt, så strikker jeg 2 pinde frem og tilbage nu, for lige at stabilisere de her løse ribmasker, jeg har på min pind nu. Så jeg vender arbejdet. Og jeg sluttede min vrangmaske på den anden side, så jeg har en retmaske forrest her. Og det jeg nu skal gøre, det er, at jeg skal strikke alle mine retmasker. Og flytte mine vrangmasker uden at strikke dem. Så skal jeg lige fokus her. Jeg strikker min retmaske. Så har jeg en vrang her. Så tager jeg garnet foran min pind, tager vrang løst af, tilbage med garnet, strikker min retmaske,
garnet foran min pind, løst af med vrangmasken, tilbage med garnet, ret, garnet foran, løst af, tilbage med garnet, ret, garnet foran, løst af, tilbage med garnet, ret, løst af, ret. Så jeg strikker alle mine retmasker og mine vrangmasker, dem flytter jeg bare, og så strikker jeg dem på den anden side. Ret, løst af, ret, og nu er jeg så ved min sidste maske, som er en vrang. Se, jeg har min lykke her og en vrangmaske her. Den sidste strikker jeg, fordi jeg godt lige vil have det lidt stabilt. Så jeg strikker de her to, både lykken og vrangmasken, vrang sammen. Så jeg har det rigtige antal masker på min pind nu. Så vender jeg arbejdet igen. Og så strikker jeg lige alle de masker, jeg ikke strikket på den anden side, som nu er retmasker på den her side. Så den første strikker jeg ret. Garnet foran arbejdet. Vrang løst af. Tilbage med garnet. Ret. Garnet foran. Tilbage. Ret. Så gør præcis det samme. Jeg strikker bare den anden maske nu, fordi jeg har vendt arbejdet. Og jeg strikker på begge sider, både den første maske og den sidste maske, lige meget om det er en ret maske eller en vrangmaske, for at få enderne stabile. Så har jeg min retmaske her. Og den sidste maske, som er en vrang, så tager jeg ikke den løst af, men strikker den vrang. Nu har jeg strikket i alle masker. Og prøv lige at se den her fuldstændig fantastiske opstart her, hvor ribben den går hele vejen med rundt og har sådan en flot runding her. Hvis jeg skulle fortsætte nu med at strikke frem og tilbage, så vil jeg bare vende mit arbejde, og så vil jeg strikke helt vanligt ret vrang rib. Og jeg vil godt lave en halsåbning, så jeg har bare min garnende på den bagerste pind og laver Magic Loop. Der findes masser af videoer på Magic Loop, hvis du ikke er bekendt med det, så det vil jeg ikke snakke mere om. Og så begynder jeg bare at strikke rundt, ligesom en helt almindelig rib. Sådan der. Mega flot, ikke? Her i starten, hvor du samler dit arbejde, der vil der selvfølgelig være sådan et sådan en kant her, fordi vi har strikket 2 gange frem og tilbage. Den syr du bare lige sammen med din garninde, så du får en flot finish på dit strikkearbejde. Således.